er skarp nok. Det er den, ifølge Mads Christoffer Christoffersen. Og så er det Evander. Spillet lige godt 4 minutter. Evander. Enorm køligt og enorm nærmest arrogant af Evander. 1-0 til FC Midtjylland. Og jubel i fredags solskinnet på MCH Arena. Ja, altså, hvilken coolness, overlegenhed, han træder op til bold. Det er som om... Fejl. Det er en gave. Og Salkvist, så kommer Drejer afsted. Drejer, fortsat Drejer rundt om Nikolaj Larsen. Det er en sidste år. Fremragende forarbejde af Drejer. Det er et mesterværk, og det er relativt simpelt for sidste år hætten ind. Det her, det er hovedpersonen bag i mål. Og han har lavet så mange assist i sæsonen her. Kæmpe fejl af Silkeborg, ligesom de skulle ned i pausen. Ja. Med en god fornemmelse, men mageløst af Drejer. Det er så vildt. Han får en gave af Salkvist, og den gave det nu. Kvalitet er noget bedre. Nabil, det er en fremragende aflevering. Isaksen, så er det 2-2 for Midtjylland. Drejer afsted her. Over for Kallisir, over til højrebenet. Drejer tilbage til venstre. Nej. Lejestue ved Anders Drejer. Altså, det er fremragende at Drejer nok en gang. Fremragende. Spilleren i topform hos FC Midtjylland gør det her. Det er Ole ved Silkeborg. Sender Kallisir lige i fredagskarusel. Drejer, må jeg få din trøje? Ja. Det kan godt være, at fanden skal holde sig vaks, for der bliver kamp om det. Efter sin indskiftning. Han er lynende hurtig. Her er det også med bolden. Chilufya udmærket drøjen. Isaksen! De to indskiftere bringer FC Midtjylland tilbage i den her kamp efter bare 2 minutter på banen. Isaksen scorede direkte på frispark for U21-landsholdet her i sidste uge her i Herning. Og nu er det med knuppen, han knalder Bo Henriksens mandskab på 1-1. Men du får mig altså ikke til at sige ordet, at det var en aflevering for Chilufya. Præcis for jeres påstand, synes jeg også om, at Silkeborg bestemt kan drille mange hold i den her pulje her. Chilufya med en glimrende detalje. Chilufya! Den her gang finder han vejen til målet! Emre Chilufya bringer FC Midtjylland foran, og det er den slags magiske øjeblikke, de har brug for, hvis Bo Henriksens mandskab skal tilbage i guldkampen. Han har så meget fart. Altså ind til international fodbold, og derfor viser han i Superligaen, hvor man tænker som forsvarsspiller. Og den når jeg godt, den når jeg, tror Salkvist. Ja, vinder lige bolden igen. De har altså ikke helt midt i Silkeborg. Det er altså opspil. De er fuldstændig et i angreb. Evander! Et brasiliansk strøen overlister Nikolaj Larsen, og FC Midtjylland har armslængde ned til Silkeborg. Nu fører de med 3-1 og har skabt deres egen fest her i anden halvleg. Selvfølgelig fantastisk sparket, Evander. De vinder den, for de presser højt. Løst af Rasmus Carstensen. Oha, til gengæld fejl af Joel Felix. Chilufya op mod Drejer. Det er godt spillet. Det var det godt. Helt fri. Chilufya! Det er godt. Super spillet. Anders Drejer, der flænser Silkeborgs forsvar op og skarpt udnyttet af Chilufya. Det er et meget, meget fint mål, men manden her skal lige se sig selv i spejlet, for det var hans fejl, der lå bag. Kæmpe stor fejl. Og så det, der sker efterfølgende. Vi er nødt til at lige lægge mærke til den lille detalje. Drejer, han laver lige om lidt, hvor han tipper bolden op og får så at kunne vende sig efter den berøring. Chilufya får en god placering. Det her, det er selvfølgelig håbløst forsvarsvind, men det der tip, bum, lige op, giver sig selv. Jeg scanner lige banen, Evander, og leder efter afleveringen her til Mads Dør. Tygussen bliver nede i første omgang. Tygussen lægger den i mål, og så kommer fladet så i vejret. Og den skal selvfølgelig lige tjekkes igennem. Men det er rigtig fint afsluttet. Ja, og der er mål, og det er vi ikke særlig overrasket over her. Til gengæld får de mulighed for at juble igen. Evander og Tygussen til stor tilfredshed for Bo Henriksen og for fansene nede i den ende af banen. Men prøv at se der, hvordan banen åbner sig. Bum! Det er bare spillet stille og roligt indenom. Lagt i løb til Tygussen. Fremragende mål. Afleveringen fra Drejer her er strålende. Og så kommer opfølgingen ved bagerste stolpe. Tygussen gør det igen. 3-0 til
FC Midtjylland. Og det er de skærende afleveringers aftenstund her på Jysk Park, og det er med midtjyderne i hovedrollen. Og nu har de altså lavet 3 mål i en situation, hvor de er på måljagt. Ja, det tænder selvfølgelig lidt. Som han havde bebudet, Christian Bakbak. Lad os se her. Evander. Og det er godt! Der kom et af dem. Hættet i kassen med stor, stor power af Juninho. Og 4 minutter tilbage. Og 4-0 til gæsterne fra FC Midtjylland. Det er et fremragende hovedstød. Vel udført hjørnespark.